international class is a very educational year. You get a more global perspective, and you don't have to be perfect or speak fluent English, but you have to want to improve. I'm very pleased with my choice. Kunst og design er det kreative hjørne, hvor vi hygger os og lærer nogle fede ting. Her på Fodboldlinjen har vi et super sammenhold, og det er altid sjovt at komme til træning. Og selvom det er seriøst træning, så er der også plads til sjov space. Der spiller vi til teaterforestillinger og spiller i boksen, og vi laver en masse koncerter, og vi har det bare rigtig fedt her på Musiklinjen. På Ridelinjen der har vi et rigtig godt sammenhold, og der medfører vi også et rigtig stort ansvar, som selvfølgelig skal passes. Og vi rider alt fra dressur til spring. Jeg går på adventure-linjen, og på adventure der cykler vi og har det mega fedt. Så der skal jeg kæmpe. Det er det bedste. Danselinjen er for alle. Vi danser mange forskellige stilarter, så alle kan være med. Og når vi danser, hygger vi os og har det sjovt. På cykellinjen på Klang F-skole kører vi en masse kilometer i et fedt og udfordrende terræn.